Det er den autocamper, vi kører rundt i. Nu kan vi lige give en introduktion til den. Hej Alberte. Hej. Hvad laver du? Jeg kigger på ting, vi kan lave. Og Jeg er bare ved at rydde det sidste op. så går vi ind i autocamperen. Kan du vise os lidt rundt? Til højre har vi førerhuset. Lad lige kigge her. Her sidder vi. Her kan sidde to. Bagved har vi den allerbedste seng, og den har børnene fået. Der er sådan et net her, der kan sættes op, så de kan ikke falde ud. Det her er vores spiseplads, men det kan også laves om til en ekstra opredning. Så har vi køkkenet med alle faciliteterne, fuldt udstyret køkken. Vi har ovn, og vi har mikroovn. Vi har aircon. Og så har du fryser og køleskab. Køleskab. Ja, og masser af skuffer. Ja. Så har vi toilet, og vi har bad. Hvis man skal se det, så skal man lige komme helt herned, så man kan åbne. Her er toilettet. Det bruger vi så lidt som muligt, men det fungerer fint. Det er lige blevet tømt i dag for første gang. Så Og du har chancen næste gang, var det ikke det, vi aftalte? Jo. Så har vi bruseren. Det er mest et kosteskab, fordi at, vi går i bad andre steder. Vi har faktisk også en udendørsbruser. Og en udendørsbruser har vi. Og så sidder du på vores seng. Ja, en dobbeltseng. Overalt er der masser af skabsplads her. Så hvad synes du om autocamperen? Jeg synes, det fungerer rigtig godt. Jeg foretrækker at have strøm, for så kan man altid tænde for aircondition, hvis der bliver varmt, når man skal sove. Ja. Den er til 6 personer. Der kan sove 6 personer, men jeg synes, den passer mere til 4. Ja, det synes jeg også.